Jeg skal spille lidt for jer først. Jeg tager min homeboy DJ Graded med, a.k.a. Karafi. Yo, Karafi, spil det der shit. Shit! Har det godt, København? Yes! Til fucking træder til side. Små fucking rollinger. Okay, så. Ja, jo, det er tid til det længe vind. Nogle ting kan ikke filmes. Jeg fik det lige på at kigge det videomateriale igennem, så er jeg væk. Der er ritualer, inden man spiller, og jeg går ind i mig selv, så jeg er afvisende over for folk. Og et rigtig godt eksempel, det var, da vi skulle spille første show, Rolig under pres, med kæmpe setup i Aarhus til... Var det ikke den sidste Aarhus Turket? Den sidste Aarhus Turket. Var det ikke det, vi spillede med Rolig under pres med fuld bane og det der? Der PDB, han havde en ven med, så han var rigtig flink, men han var også bare lige op til, hvor vi skulle på, var han blevet mega stiv. Og han var mega snaksalig. Og han var sådan helt, glæder dig helt vildt, skal vi gøre det? Jeg var sådan, det er det vigtigste show nogensinde, jeg kunne slet ikke koncentrere mig, han stod bare jabbet sådan der. Så jeg gik hen, og så stillede jeg mig sådan her ind til væggen. For ligesom at sige fuck off uden ord. Han fortsatte. Han sådan for det simmer. Stod og snakkede ind i hovedet på mig, det var forfærdeligt. Det er lidt et kærestebrev, men det er også bare til et køleskab. Fuck, var det også. Skål alle sammen. Jeg håber, I nyder musik. Ja, jeg har været hele vejen rundt og kan stadig ikke finde dig. Jeg vil have det hele med mig hjem, ikke mindre. Alle har brug for et bål gennem vinteren, når flammerne knitrer og stammerne splintrer. Vis dine tænder til et svin. Ødelæg sædet i min bil, du vil. For selv de blødeste poter har klør, der efterlader spor, så køderne gør. Vær stærk mand, står en stærk kvinde, men kun en... Til jer, der ikke kender mig, mit navn er Jay Spliff. Tjek mig ud på jeres Instagram, så jeres Facebook, så jeres alt muligt nogle ting. Men bedst af alt, hold øje med, når min plade kommer. Jeg vil rigtig gerne se jer alle sammen igen. Lad mig op på Heftig og Jøden! Jeg er ude herfra! Noget særligt ærgerligt. Jeg vil have en syg